Jamen, vi er et firma, der opererer i en lang række lande, og så var der jo den her idé med at få en company song, som skulle synges alle steder, og der skulle laves en konkurrence. Og så synes vi, ved at kombinere de der ting, kunne man give lokalt nogle gode oplevelser, kunne man skabe i særdeleshed det der på tværs af virksomheden. Helt vildt overrasket over, hvor positiv effekt det havde. Så det gav den der kom tættere på hinanden på tværs af organisationen også, og det var jo et af formålene også. Men det er helt klart noget, der har bidraget til en fællesskabskultur, og så snakker man om det, og så har man noget at snakke om også, når man mødes socialt og så videre, så det er helt klart bidrag til kulturen. Vi drømmer stadigvæk om den, og så sent som vi for nogle uger siden var der nogen, der udbad sig nye link til det, og sådan noget, så de også kunne dele endnu mere med familie og venner, hvad de også har gjort, ved jeg, rundt omkring. Og folk taler stadigvæk om det. Ja, det var helt fantastisk.